I denne weekend rammer Star Wars-feberen Highway 51 Diner i Vejle, når Benny Ray, der er mand bag Danmarks største science fiction-mæssige Randers, udstiller sin samling af Star Wars-figurer her i Vejle. Samlingen består af over 100 figurer, baseret på de originale film, som Benny har samlet siden sin barndom og for få år siden gjort komplet. Jeg holder en udstilling her på Highway 51 Diner i Vejle, og det er simpelthen alle mine gamle Star Wars-figurer, eller gamle Star Wars-legetøj, kan man også sige. Det er mange af de ting, jeg har haft fra barnsben af, som jeg selv har leget med. Og så nogle af de figurer, jeg så har fået købt senere hen, som jeg ikke havde som barn. Og en masse rumskibe, og så har vi også lidt specielle udstillinger, og så er selvfølgelig en masse merchandise, som man kan købe med hjem, hvis man har lyst til det. Når man kigger rundt i lokalet, er der masser af figurer, rumskibe og andre genstande fra de kendte film. Og det er en ret stor udstilling. Jamen, det er en næsten komplet udstilling. Jeg har alle Star Wars-figurerne her, der er lavet fra 1977 til 85, det vil sige cirka 100 figurer. Og så er der jo også en 50-60 rumskibe også iblandt. Der findes mange flere rumskibe. Jeg har ikke dem alle sammen, men de vigtigste, de er her. At samle så meget fra Star Wars kræver vist, at man starter tidligt. Og Benny havde der heller ikke haft sin første runde fødselsdag, før startskuddet lød til den store hobby. Jeg har nok været 7 år gammel, tror jeg. Det er helt tilbage i starten af 80'erne, da den sidste Star Wars-film dengang kom, Return of the Jedi. Der samlede jeg på Star Wars, og jeg legede med det dengang. Og legede med det i lang tid, og så var der selvfølgelig nogle år, hvor der ikke blev lavet Star Wars-film, og der ikke rigtig skete noget, der var ingen film og noget. Der holdt jeg pause med det, men så her for nylig, faktisk tilbage ved episode 1, blev min sådan interesse vagt igen, og så her, da de lavede den nye episode 7-film, så begyndte jeg virkelig at samle på det igen, fordi det er en fantastisk god film, og min interesse er blevet vagt til live igen. Når gæsterne kommer forbi og ser udstillingen på Highway 51 Diner, venter der en overraskelse. Jamen altså, vi har lidt besøg af nogle udklædte figurer fra Star Wars-filmer. Det er 501-legionen, der kommer og er til rådighed, hvis man har lyst til at blive fotograferet med dem, eller bare studere deres dragter. Det er jo screen accurate deres dragter, det vil sige, det er en tro kopi af, hvad man ser i filmen. De cirka 100 figurer og genstande fra Stjernekrigen kan ikke blot opleves. Der er også mulighed for at købe noget med hjem. Det er der, ja. Jeg har en masse forskellige merchandise, som man kan få for mig hjem, masse Star Wars figurer og sådan lidt forskellige udklædning, hjelme og ting og sager, man også kan købe selvfølgelig, og bøger og blade og sådan nogle forskellige. Der er generelt en stor interesse for at se de kendte stjerner fra filmen, og de første gæster havde der også allerede været forbi restauranten i Vejle. Jamen, der er blevet taget godt imod allerede her fra morgenstunden, har der været folk ind og kigge, og vi forventer, at der kommer rigtig mange flere her i løbet af eftermiddagen. Også, det er blevet dækket godt i pressen også, så det er virkelig fedt. Det gode ved gæsternes besøg er at kunne dele sin interesse med nogen, der er mindst lige så vild med tingene. Ja, jamen altså, jeg elsker selv Star Wars, så man kan snakke med mig om figurerne, eller man kan snakke med mig om filmen, eller tegneserierne, lige hvad man har lyst til. Så det, jo, man kan sagtens få en hyggelig stund hernede også, selvom man måske ikke skal købe noget, men bare komme ned og snakke. TV24's reporter besøgte udstillingen fredag eftermiddag, da Yoda gratis at se, og må ikke, der i løbet af weekenden kommer en masse gæster. Jamen altså, hvis der kommer 100 gæster, så er jeg ovenud tilfreds. Hvis der kommer færre, så gør det heller ikke noget. Bare dem, der kommer, de er interesserede og glade for at se det, så er det simpelthen det hele værd. Er du vild med Star Wars-figurer, så foregår det altså hernede ved den her restaurant, der ligger i Vejle. Her kan du også møde manden bag udstillingen, der hedder Benny Ray.